Når du ringer til et nummer i din virksomhed, og nummeret er optaget, kan du forlange en notering på det pågældende nummer. Nummeret er optaget. Tryk 1 for at aktivere notering. For at lægge en notering, tast 1. Nummeret er sat på notering. Noteringen er nu sat. Når så nummeret bliver ledigt, vil du blive ringet op af noteringen, og ved at svare dette opkald, vil du automatisk ringe op til det ønskede nummer. Notering mod nummer 838 er klar. Hvis du ikke svarer noteringen i første omgang, vil den forsøge igen med 5 minutters mellemrum i 30 minutter. Herefter ophører funktionen. For at ophæve alle noteringer, tast firkant 8 og ring op. Du vil nu få en bekræftelse på, at alle noteringer er annulleret. Alle noteringer er annulleret.